Så er det nærmere tiden så alvorligt her, at det bliver 1. oktober. I dag er det fredag, så i morgen er det lørdag, og så søndag skal vi ud i skoven, så det bliver fedt. Forleden dag, der lavede jeg lige kontrol af, og mine sigtemærker, de passede sådan, og de trimmede ordentligt med jagtspidserne og sådan noget. Og så i dag, der vil jeg lige være sikker på, at når jeg nu kommer op til højt, at ballistikken så også er i orden. Så jeg har lige sat et par 3D-mål op her på 5, og så 10 og 20 derude. Og så gælder det jo om at komme op og træne, ligesom når man er i felten. Train as you fight, som jeg plejer at sige. Så træne fuldstændig ligesom man kommer til at møde, når man er på buejagt. Det er en af mine principper. Så derfor så har jeg her på min skydebane et skydetårn 4,5 meter højt, med en platform specielt designet til bujæger fra TK Jagttårn, hvor den er åben, så man kan skyde ned imellem fodlisten og håndlisten her hele vejen rundt. Den vej også, og så åben i den side, hvor man kommer ud. Tårnet her, det står ikke lovligt til jagt. Jeg bruger det udelukkende til undervisning og så til træning, så det er ikke et rigtigt jagttårn. Andet end at det er et jagttårn, det står bare ulovligt, fordi jeg kun bruger det til træning, så ingen kommentar om det, det behøver jeg ikke. Men jeg tilbyder blandt andet, at man kan komme her og få træning fra tårn, hvordan man skyder med lidt mærkelige skydestillinger, og så stiller man en 3D-bane op. Ja, jeg kan gå helt ud til 50 meter deroppe bagved, hvis man har lyst til det. Og så kan man gå og skyde her en time med en kammerat eller to. Men nu må vi se, nu skal min bue lige kontrolleres til hvordan det her lige ned ad bakke, 5 meter væk fra tårnet, og lidt længere ud, hvordan det passer. Så hæng på.
Train as you fight. Træning fra tårn, når man skal skyde fra tårn. Sådan skal det være.